Det er mundtlig aflevering i matematik om differentiale koefficienter. Først vil jeg forklare lidt om differenskoefficienten. Differenskoefficient er ændringen i y i forhold til ændringen i x. Når man så kender differenskoefficienten, så kan man lade ændringen, altså den nederste del af differenskoefficienten, gå mod 0. Og når man gør det, så får man det, man kalder differentiale koefficienten. Og differentiale koefficienten, den bestemmer så tangent til et punkts hældning. Så skal vi vise, at differentialefunktionen af f af x plus g af x er det samme som differentialet af f af x og differentialet af g af x. For at bevise det, så anvender jeg tretrinsmetoden, hvor første trin er at finde delta y. Delta y findes ved den her linje, og det er f af x plus delta x minus f af x. Så sætter vi vores kendte herover ind i delta y-funktionen, og det bliver til f plus g af x plus delta x minus f plus g af x. Det kan vi skrive pænere som f af x plus delta x minus f af x plus g af x plus delta x minus g af x. Og det får vi så delta y. Så når vi har delta y, så er næste trin, det er at sætte det i forhold til delta x og finde differenskoefficienten. Og der tager jeg simpelthen den funktion, den lignende fandt herovre, og sætter den ind over eller i forhold til delta x. Og det må jeg også skrive ved at dele f og g op. Det skriver vi således herovre. Og så er vi nået til tredje trin, hvor vi tager limes af delta x gående mod 0. Og det gør vi her. F plus g mærke af x. Og det bliver til limes af delta x gående mod 0. Og så tager vi de to differenskoefficienter herover og sætter ind og tager limes af dem. Det kan omskrives til limes af differenskoefficienten af f plus limes af differenskoefficienten af g. Og det er nøjagtigt det, vi har stående her. Det er lige det, vi gerne vil bevise. Så dermed er vores bevis for ovenstående sætning udført.